morgenmad. Godmorgen alle sammen. Jeg er ikke hjemme lige nu, fordi jeg er i New York. Og jeg er sammen med min mor. Sig lige hej. Okay. Kasper. Og min far. Vi har ikke snakket rigtig lang tid, men lige nu der er vi oppe i Empire State Building. Og jeg var så bange for at komme herop. But I did it. Believe it or not. Der er så mange mærkelige ting, jeg tænker, jeg bare lige giver jer et overview af det. Hvor er dine ben? Ja, jeg ved ikke, hvad man prøver at sige. Den nøjeren. Det føles meget vildere, end det er. Hvor er vi på vej hen? Vi er på vej hen til Brooklyn Bridge. Your senses tell you that I'm not from Earth, but somewhere worse. Well, can we find ourselves? Kan I se mig? Jeg larmer ret meget, men vi sidder og spiser nu og venter på pizza. Fordi når jeg er på ferie, så lever jeg af pizza og pasta. Det er ret slemt. Vi er tilbage på hotelværelset, og ærligt, der sker ikke rigtig noget. Lige nu er det kun mig og Kasper, der er her. I skal lige se en gave, jeg købte til en af mine venner i dag. Jeg købte en souvenir til ham. En lighter, og det er faktisk det eneste, jeg har købt hele dagen. Jeg har faktisk ikke købt så meget, mens jeg var herovre, og jeg ved ikke, om jeg skal vise jer noget af det, fordi ja, der står lige nogle af mine køb der. For det kan være, at jeg laver et haul i stedet for, at du gør for meget for købt. Lige nu, der laver vi ikke så meget. Og så er noget, når jeg køber sandwich til dem selv. Yeah. Fordi vi har nudler. Vi skal have nudler. Så kan vi jo svare på nogle spørgsmål, fordi jeg tror på et tidspunkt, lader jeg billedet op med dig, og så har vi sikkert ikke svaret på det. Det bedste, vi har oplevet sammen. Fyr løs, Kasper. Det ved jeg da ikke. Hvad gør du for at se godt ud? Nu er der en, der skal tage et sted hen, hvor der er hygge eller spændende og udforske. Hvad med vores udsigt? Det er vildt her. Jeg har heller ikke set hotellet. Jeg tror ikke, jeg har lavet en tur, så det kan jeg lige lave. Det er lige derovre i det der hjørne. Det kan man nemlig udforske. Der er der nemlig en swimmingpool i et hotel. Det er ligesom om, den er inde i et drivhus. Ja. Nemlig. Den har vi kigget på i rigtig, rigtig lang tid. Og her har vi så sengene. Ej, har virkelig rodet. Vi skulle vise det deroppe. Og så her der har vi køkken. Hvor det er, at hvad vi sådan har i køkkenet, det er mig og Kaspers mormad og køleskab. Tja. Yeah. Og vi har toilet, som var stoppet til morges. Tak, Kasper. Det var ikke rigtigt. Der var sket et eller andet. Det er vasken. Badet. Lukum. Og herude, der er bare lige en lille gang. Der er åbenbart sindssygt mange skø. Skø. Hvad er ordet? Vi spiser lækker nudler. Og vi tror, at vi vil sige godnat nu. Godnat. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg må rigtig gerne like for flere New York vlogs, fordi det kommer der. Det kommer der. Ja. Yeah. Må jeg lige skrive, hvad I synes om videoen, eller hvis I har nogle spørgsmål eller et eller andet. Og ses vi bare med næste video. Ja, det er det, vi gør. Adios. Det var egentlig meningen, at den her vlog bare skulle være en dag. Men nu blev den så kort, og nu har jeg slået den sammen med den dag, der er dagen efter. Ja. Godmorgen. Vi skal ud og shoppe igen. Godmorgen allesammen. Godmorgen allesammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi på museum. Det land der hedder Modern Art Museum. Jeg ved overhovedet ikke, hvad det er. Det er mine forældre, der bestemt, vi skal derhen. Så jeg er færdig med at lægge min makeup. Jeg har droppet til mascara på og bugt dem og sådan noget, fordi jeg smadrede mine egne læber. Og en update på mit hul i øret, der er, at der ikke går betændelse i. Ikke nu. Hvor er vi på vej hen, Kasper? Central Park. Lige nu er vi i Central Park. Har virkelig koldt og har meget pænt om sommeren, så Kalver, smil. That's no survivor. Jeg er lige blevet færdig med at redigere alt, hvad I lige har set. Og det er begyndt at sne helt vildt meget.
Det er rimelig nederen, synes jeg, men ja. Jeg vil bare gerne sige godnat nu, fordi der kommer ikke til at ske mere, fordi at, vi tager ikke ud at spise. Det er sådan vildt mærkeligt, at vi er bare med det. Jeg ved ikke, jeg tror, vi spiser meget frokost. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide videoen. Hvis kun, så må jeg gerne give den et like. Og der kommer en til New York-vlog, som jeg glæder mig mega meget til, fordi at jeg skal mødes med en af mine venner.